Godmorgen alle sammen og velkommen til vloggen i dag. Vi er på vej op til bussen. Det er tidligt om morgenen. Jeg tror den er halv 8. Det er omkring. Men ja, vi skal i vuggestuen med hende her. Så skal jeg i hvert fald få redigeret og få lige lavet noget arbejde. Altså hvad den står mere på, det finder vi ud af. Så har man ligesom selv valgt, om man vil have den Rasmus Klump-julekalenderen eller den med nøgenmand på. Super. Så er der købt ind til Mortimer. Kan man godt gå ned her? Det tror jeg ikke, man kan. Så jeg er på vej over til min mor og morfar. Vi lige stod i bussen. Jeg har kørt med en af dem, en af de andre, der bor deroppe, Mathias og bor. Han skulle med se ud omkring. Sjovt nok, det, hun vidste vi overhovedet ikke, men det mødtes vi lige hinanden der. Så ja, nu er jeg på vej over til dem. Klokken den er ikke engang særlig meget. Det er bare blevet mørkt. Så ja, jeg tror vi skal over og have noget med. Super. Hvor er det koldt. Så er vi på vej hjem fra min mor og morfar. Så lad os komme hjem herfra. Så er vi kommet hjem. Som sagt har jeg afleveret Freja vuggestue her til morgen, som jeg også så. Jeg har haft i en hel uge. Har været her. Det har været hyggeligt. Jeg har i hvert fald hygget mig meget. Jeg ved ikke, selve vlogmæssigt, der ved jeg ikke, om jeg har fået filmet særlig meget det hele nu her, hvordan det. Så jeg måske har virket lidt fraværende-agtigt fra vloggene her, sådan noget. Det ved jeg ikke, om I har følt eller noget. Altså jeg føler, jeg har, hvordan kan man sige det, brugt mindre tid på dem og sådan noget, men det er som sagt, når jeg har min datter, så er hun første prioritet. Og så er vloggen nummer to. Jeg afleverede hende i dag, og så er det hendes mor, der hentede hende. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil gå ind på nettet, og så vil jeg finde et, ikke et hotelværelse. Jeg vil prøve det der hostel. Det der, ja, et hostel hedder det egentlig. Fordi at den 7. december, der skal jeg lave noget i København, som I får at se. Og den 8. skal jeg til et møde, og de to ting kunne ikke slås sammen, så jeg har tænkt mig at. Det er ikke altid, eller jeg tror, jeg har gjort det én gang, og jeg tror også, jeg har vlogget faktisk, hvor jeg betalte for hotellet selv. Og jeg synes, at det er ligegyldigt penge at ligge for et sted, jeg bare kommer og fucking og sover alligevel. Så hvad hedder det? Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at tage et hostel den her gang, for jeg vil ind og kigge på et, og det koster altså kun 160 kroner per nat. Det eneste, der er ved det, er, så du kan risikere at sove med 7 andre mennesker, du ikke kender. Men altså, det må man tage. Altså, det er jo ikke, fordi jeg regner ikke med, at der er nogen af dem, der slår mig ihjel. For at være syret, hvis det sker, så. Det er en del billigere end et hotelværelse. Jeg tror, det billigste hotelværelse, du kan finde, hvis du er ude i god tid i København, det er måske 700 kroner eller sådan noget. Og det er det billigste, tror jeg, du kan finde. Altså, det er, jeg ved det ikke. Jeg gætter bare. Altså, jeg ved i hvert fald, jeg har fået et hotelværelse der omkring på et tidspunkt. Nu, når jeg selv skal betale for det, så tænker jeg, at. Jeg prøver det. Jeg prøver at bestille det, og så må vi se, hvordan den oplevelse bliver. Så vi har den oplevelse rigere. Men det vil jeg gå ind og gøre nu, for det er noget, man skal bestille i sådan en rimelig god tid, fordi de har altid booket op. Så ja, det vil jeg gøre. Nå, jeg tror, vi har fået den her stykke brød af en form, med noget tzatziki af en form, med noget peber med en form, og så salt af en form. Så bliver jeg frød, og så tror jeg, vi hopper i seng. Ja, tak fordi I så med. I morgen har jeg fundet ud af, at jeg skal op og bestille et nyt pas. Jeg har ikke haft et pas siden 4 år eller sådan noget. Da jeg kom til at smide det væk, og så har jeg ikke fået bestilt et pas siden der. Så jeg skal op og bestille et nyt pas. Og jeg har fået bestilt ikke hotel, hostel.
Skal du have pastel? Yes, jeg har fået bestilt det hele, så det er klart. Og så vil jeg, ja, jeg vil hoppe i seng nu. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej. Forresten, nu ved jeg ikke om jeg har sovs i skægget. Forresten, noget jeg synes der er dumt. Hvorfor er det, at man har e-boks og alt det her borger.dk, alt det her sindssygt smarte elektroniske på nettet, men når man har kommet til at smide sit sygesikring væk, og det gjorde jeg for 4 år siden, jeg tror jeg kom til at smide det i skraldespanden, ikke sit sygesikring, ikke sit pas, når man har smidt det væk og skal have bestilt et nyt, så skal man så melde det her stjålet eller forsvundet. Det gør jeg så, men jeg kan ikke bare gøre det via nettet. Jeg skal fucking gå ned til, hvad hedder det, ned til kommunen, ned til borgerservice, og sige, aflevere en plakat, jeg skal printe ud, og ned og aflevere den og sige, jeg har mistet mit pas. Og så kan jeg bestille et nyt. Fint nok, hvorfor helvede kan jeg ikke bare gå ind på nettet og sige, jeg har mistet mit pas. Og nu er det 4 år siden, jeg har mistet det. Jeg finder det sgu nok ikke lige igen. Men ja, det var bare lige det. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen.